Yes, mine damer og herrer. Den bliver bremset hele tiden. Der er maksimal vægt. Vi kører kassen hurtigt frem. Og så er der banket spyd. Cirka en halv meter i jorden. Ja, jeg lader mig ikke skræmme af en smule udstødning. Jeg står lige her. Sådan, mine damer og herrer. Træk eller et træk til en træk. Er det da ikke fantastisk alt sammen der? Ja, er vi klar med bødekassen hernede af Boysen? Så vil jeg godt have lov til at sige tak for traktortræk. Jeg vil godt have lov til at sige tak til publikum. I har været et godt publikum. Skal vi sidste gang klappe os selv? Kom så! Og der klappes rigtig højt, og der klappes hele vejen op. Jeg siger tak for, at I kom og kiggede. Vi gjorde, hvad vi kunne for at levere en præstation. Håber, I har hygget jer lige så meget, som vi har her. Det er i morgen kl. 11 og kl. 15, tror jeg, der er fremspring igen. Tak for i dag.